cirka klokken 1:30 efter frokost. Og det var sådan noget, det lærer jeg arbejder sammen med. Og så har vi, undervisning til klokken 4:15. Og det er sådan den blanding af, at hun underviser, og jeg underviser. Altså jeg er sådan, hun er meget, min lærer heldigvis meget opsat på, at jeg også skal deltage i at undervise eleverne. Så det er forskellige slags grammatikøvelser, oplæsninger og lignende. Så ja, det er undervisningen sådan dagligt. Det er ret fedt. Jeg føler bestemt, at det jeg laver, det bliver værdsat. Og jeg føler bestemt, at eleverne de er rigtig glade for mig, og de værdsætter, at jeg er på skolen. Så jeg synes helt sikkert, at det jeg gør er en forskel. Også i og med engelsk er enormt vigtigt sprog, det er, så synes jeg også, at det er fedt, og det er vigtigt, at jeg kan være der og undervise mere engelsk for at lære dem det. Og ja, jeg føler mig værdsat i det, jeg laver. Jeg vil sige, at den største udfordring var, da jeg lige kom. Jeg skal sige, det mest besværlige var, hvornår hvad den sprogbarriere, som har været, fordi at elevernes engelsk er meget basalt niveau, så det foregår, undervisningen foregår på spansk, og hvis en spansk niveau ikke lige er helt i top, kan det være lidt svært, men man er hurtigt at kommunikere på en blanding af spansk og engelsk og tegnsprog. Så ja, altså det var nok den største udfordring, nok med sprogbarrieren. I starten var det meget overvældende at komme hertil, så jeg tror faktisk, ja, at den største ting, man skal overvinde, det er at komme ud af sit kulturschok og bare vente til at være her og springe ud i det. Her i mit hus, hvor jeg bor, der er en hostmom, der er min hostmoms nevø og min hostmoms søster, og jeg føler virkelig, at jeg føler faktisk, at jeg er en del af familien, i og med, at jeg snakker rigtig godt sammen med dem, og jeg føler mig virkelig velkommen her i huset. Så har jeg et rigtig godt forhold til min værtsfamilie, hvilket er rigtig fedt. Jeg synes, det er svært at udvælge en enkelt oplevelse, som er den største. Jeg vil sige, den største oplevelse, hvis man skal tage det sådan helt overordnet, det må nok være det at bo i et land, som er så anderledes end Danmark. At bo i et land som Bolivia, som er på alle måder er fuldstændig anderledes, er en kæmpe stor oplevelse i sig selv. Inklusive det er der selvfølgelig alle de oplevelser, man får med, at man har været ude at rejse ind i hinderne, de mennesker, man møder, de mennesker, jeg har været sammen med min undervisning. Altså, der har været rigtig mange store oplevelser, men bare generelt, at opholde sig i et land som Bolivia er den største oplevelse i sig selv. Jeg synes generelt, når man kommer til et land som Bolivia, så skal man bare have et åbent sind og springe ud i det. Hvis man kommer, og man er indlukket, og man ikke vil lære sproget, eller man ikke vil lære nogle mennesker at kende, så skal det blive rigtig, rigtig lang og sej oplevelse at være her. Hvis du kommer med et åbent sind, og tager imod de oplevelser, som kommer, og prøver at tage tingene så positivt som muligt, så er du helt sikkert få en langt bedre oplevelse her. Så ja, kom med et åbent sind. Thank you.